Jeg hedder Lise. Jeg brænder for udviklingen af en pædagogik, hvor bevægelsesglæden og legen er i fokus. Jeg har beskæftiget mig med børn i snart 21 år. Jeg er oprindeligt uddannet ergoterapeut med speciale i børn og har hvad kan man sige, i kommunal regi kravlet rundt i rigtig mange institutioner. Faktisk så meget, jeg havde knæ på bukserne, da jeg startede her ved USU Syd. Jeg lagde ikke mærke til det, før jeg skulle tage undervise. Legekulturen for børn ændrer sig i dag, så den nok måske i deres fritid er mere fysisk passiv. Så derfor er jeg i mit arbejde rigtig optaget af, hvordan vi skaber en pædagogik, og hvordan vi inspirerer hvad kan man sige, pædagogisk personale til at udøve en aktiv og legende pædagogik. Jeg har i mit arbejdsliv været utrolig heldig at få lov til at skabe det her projekt, der hedder Hoppeline, som handler om bevægelsesfortællinger. Det har for mig selv været et rigtig legende projekt, hvor jeg har fået lov til at lege med jazzmusikere og folk fra praksis og med børn og tegner og så videre. Et legende projekt er for mig det der med at kunne forholde sig intuitivt, åbent og ja, det er faktisk det der med at være bevidst om min ikke-viden. Det her med, at andre kan bidrage med noget, hvor vi sejler et helt andet sted hen, end jeg lige havde forudset. Og det er faktisk også essensen i projektet. Det er egentlig bare en fortælling, som foregår på legepladsen, og som meget gerne skulle inspirere til, at pædagogiske personale formidler på en æstetisk måde. Det vil sige, at de bruger deres kropslighed, de bruger måske musik, sang, men de bruger også legepladsen, altså hvad der nu er, og de bruger børnenes idéer. Så ideen med det er ikke, at det skal være sådan en fastlåst opskrift på, hvordan de skal fortælle historien. Fordi hvis det skal blive en legende fortælling, og en fortælling, som man kan sige, nærer bevægelsesglæden, så skal det netop være det her med, at børnene har en medbestemmelse. At så kan det legende opstå ind i en pædagogisk aktivitet, fordi hoppeline er jo ikke fri leg. Det er en pædagogisk aktivitet, som har fokus på det legende og bevægelsesglæden. Og det allerbedste, det er så, hvis børnene kan bruge noget af den inspiration, som de har været udsat for i deres egen leg. Ja, og det der. Men du er blomsten eller lang? Den kropslige erfaring, den er fundamentet for, hvad kan man sige, alt den læring, som man bygger ovenpå, ikke? Både hvad angår den kognitive, den sociale, den emotionelle, ja, også den motoriske. Der er den kropslige erfaring det fundament, som vi lærer videre på. Så derfor er jeg også optaget af, at vores egne studerende, altså vi uddanner jo pædagogisk personale, at de her på studiet får lov til at øve sig i at være kropslige og i at være aktive. Fordi læring er jo i virkeligheden noget, der opstår i et samspil mellem os, vores hele krop i bevægelse og så, hvad det hedder, og så omverden. Og ikke kun noget, der foregår i den del, som vi betegner som hjernen.